Hej, så er vi inde igen med noget mere Minecraft, og jeg er lige vågnet, så jeg lyder nok lidt underligt med min stemme. Nå, lad os så komme i gang. Og jeg var sådan lidt i gang med nogle verdener og rodede lidt med nogle templer. Men vi er inde på GG Game igen. Og i dag så vil jeg lige se, hvad jeg kan gøre. Til alle jer, der ikke ved, hvordan man giver en hest eller et murmeldyr sadel på, så vil jeg lige vise jer. Og jeg kan så lige sige, at man tager et murmeldyr, og så tæmmer man det faktisk først. Så ikke tæmmet, men man kan simpelthen putte en kiste på den, når den nu er blevet tæmmet. Nå. Kom nu. Nå, når man har tæmmet den, så holder man bare inde på den med sin kiste, og putter så en sadel på, når du kommer ind i dens inventory. Når du så er gået ind i inventoryet, så er der en lille kiste, du kan klikke på. Og nu er det jo så sådan, der er kommet Guardians. Og dem skal vi lige lidt på her. Fordi det her er vildt. Se lige strålen. Hvor det suger alt HP'en af. Det er helt vildt. Så kan jeg finde den? Det er så fedt at se. Og den her store konge, den kan man fange. Eller ikke fange. Man kan få dem med den her nye æg. Og ja. Det er jo, og så har jeg så lavet en lille farm her, hvor den giver mig dem her. Nå. Det var så det for denne gang. Ses. Tror. Og så